Velkommen til et nyt vers fra et værelse i Versailles. Det er onsdag den 10. juli i dag, og det har været en dramatisk dag. Specielt for Edvald Boasson Hagen, som fik en punktering på et vældig kritisk tidspunkt, men kæmpede som en helt og kom sig frem til feltet og var med i spurten, som han desværre ikke havde kraft til at fuldføre planen helt. Det var ting, som vi desværre gik glip af på tv, for her på et værelse i Versailles er det her det nærmeste, vi kommer tv-sendingerne. Heldigvis har vi så NRK-sporten på radio, og akkurat det er dagens tema i limerikkerne. Ja, for der bliver to limerikker i dag. Den første går på tv'en, og den lyder sådan her. Du kan sidde i fred og i ro, iført cykelshorts, trøje og sko. Følger med hver etape, de flade, de skrappe, når du blot følger med på TV2. Og det er jo både TV2 i Danmark og TV2 i Norge, så det er jo vældig nemt. Men for os, der ikke er så heldige at kunne være i Norge eller Danmark og så se sendingerne der, så er vi utrolig glade for, at vi har en app på telefonen, hvor NRK-sporten kommer ind. Og det har jeg også skrevet i Limerick om. Men vi finder nu ikke så få, som i stedet har radioen på, og med vellyd i ører kan nyde og høre Tour de France-sending på NRK. Så vi siger tak til både NRK og TV2, og så siger vi tak for i dag, og håber på nye gode sendinger i morgen.